Jeg hedder Emil, jeg er 30 år, og jeg er i gang med at uddanne mig til logesmed. En typisk arbejdsdag for mig vil være, at jeg møder ind i firmaet om morgenen, og vi spiser lidt morgenmad sammen. Vi har det rigtig sjovt sammen, og det er meget løsluppen og afslappet stemning. Og så går vi ned i vores serviceafdeling og får vores opgaver. Så får jeg typisk min første arbejdsopgave og kører ud og udfører den. Det klart bedste ved at være låsmed, det er det her med, at ens arbejdsopgaver er rigtig varierende. Det ene øjeblik, så bliver man budt på kaffe i en lille lejlighed inde på Østerbro, og det næste øjeblik står man på en kæmpe byggeplads ude i Nordhavn. Og det er jo også en af de ting, som jeg rigtig godt kan lide, at der ikke er 2 dage, der er ens. Når vi er på skolen, så har vi jo også en masse praktiske opgaver, hvor man også nogle gange kan lave nogle opgaver, som man måske ikke laver ude i ens firma. Og der har vi jo så nogle undervisere, som ligesom kan stå og vejlede en og give en gode råd. Jeg er i gang med svendeprøven, så jeg er færdig lige om lidt, og det bliver rigtig fedt at endelig blive færdig. Jeg fik tvillinger her for 1,5 år siden, så det går der rigtig meget tid med. Men når jeg kan få tid til det, så træner jeg meget, og ellers så holder jeg meget af at se fodbold. Det, der har overrasket mig mest inden for logebranchen, det er i virkeligheden det her med, at hvor meget viden man skal have rent teknologisk. At det ikke bare er et håndværksmæssigt fag, men at det flytter sig hele tiden inden for adgangskontrol og alarmer og sådan nogle ting. Så man skal hele tiden følge med. Det er jeg rigtig glad for.